Jeg er helt sikkert stolt af at arbejde i Jensen. Det er super fedt arbejde, også fordi jeg kommer ud af landet en gang imellem og rejser lidt, ikke? Så prøver man noget helt andet og prøver at arbejde i nogle andre kulturer og sådan lidt. Det er også lidt sjovt, ikke? Så man har det godt med sine kolleger, og man tager vare på hinanden. Især dem, der er ude at rejse, fordi du er væk fra familien ofte i lang tid. Så er det vigtigt, at man har nogen at snakke med og kunne komme til, hvis der er et eller andet, ikke? Så vi passer på hinanden. Det er en god arbejdsplads. Der er mange udfordringer og mange forskellige maskiner, fordi vi dækker over hele spektret med vask og finish på tøjet. Så vi er jo full-line leverandør til alle vaskerier. Jensen, de brænder jo meget for at hjælpe kunderne, uanset hvad. Så hvis kunden har et specielt ønske, selvom vi ikke har lavet det før, så får vi det til at ske. Jeg lærer stort set noget nyt, om ikke hver dag, så i hvert fald en gang i uka. Og vi har jo alle sammen små dele af puslespillet. Det er jo ikke meningen, at alle skal kunne alt. Men når vi sådan sammen kan stykke det sammen og komme op i en højere helhed der, det er jo super fedt. Det er tilfredsstillende. Lige nu er vi i Norge. Det er fantastisk smukt, så der går vi nogle ture op ad bjergene, går nogle ture i byen. Hotellet det ligger ud til fjorden, og der kan vi simpelthen vinterbade. Når vi er sammen efter fyraften, så lærer vi hinanden meget bedre at kende, og du begynder at kende styrker og svagheder, så du ved, hvad hinanden kan tåle. Du kan også hjælpe hinanden bedre, du kan også passe på hinanden bedre. Så i bund og grund synes jeg, det er godt, at vi kender hinanden ud over arbejde. Det jeg synes er mest spændende med jobben, det er når jeg har været ute som kunde, og de har haft et problem som de er veldig stresset over, og du klarer at løse problemet, og du ser at de bliver ordentligt glad for at ting er i gang igen, og ja, du klarer at tilfredsstille kunden. Altså når opgaven er løst, og man har løst specielt et problem, så får man jo veldig det man kan kalle en lykkerus, og det er ganske dejligt. Det er det. En god kollega, det er en, jeg kan joke med, samtidig med at vi er seriøse omkring vores arbejde.